Guys, hvis I ikke allerede ved det, så er der blevet restocket på Gutter Før Sutter hoodien. Den har været rigtig efterspurgt, og den har udsolgt i rigtig lang tid, men den er nu tilbage på lager. Gå ind på jackstyle.dk, få en, vis hvem der bestemmer gutterne. Ja, også ganske ind og simp. Det håber jeg ikke, I skal. Nyd videoen. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Sidste gang, da jeg lavede en træningsvideo sammen med Mark, der var I rigtig op at køre over det mad, jeg lavede. I rigtig gerne flere opskrifter. Derfor tænkte jeg, at nu hvor det også er fredag, så vil jeg give jer en opskrift på noget, som man faktisk kan spise til morgenmad. Måske også til aftensmad, og man kan faktisk også spise det som dessert. Det er sådan lidt en all around. Det lyder fedt, ikke også? Jo, jeg skal smage. Ja, min mor skal også smage. Hun sidder lige med i køkkenet i dag. Og det der også er med den her, det er, at den er fri for sukker. Så og derfor har vi noget is her også. Og det er både det er pandekager med syltetøj og is. Så man kan spise til morgenmad, og man kan spise det til aftensmad. Og man kan spise det som dessert, og man kan spise det, når man vil. Fordi nogle af de ting, der er i, dem må man godt spise. Vi har ingredienser her. Den er faktisk mega, mega simpel. Det, man skal bruge, det er, at man skal bruge nogle æg. Nu købte jeg sådan noget, der kunne tilbyde i går i Bilka. Så der skal man bruge 3 æg. Man skal bruge noget hvedemel. Man skal bruge noget havregryn, der kører med sådan noget finvalg sådan noget, fordi det er lidt nemmere så at lægge sådan store grove korn på. Så skal man bruge 3 bananer, og så skal man bruge selvfølgelig syltetøj og noget is som tilbehør. Så skal man også bruge lidt salt, og man skal bruge lidt olie. Så det skal man egentlig bare mose sammen. Det er sygt nemt at lave det her, det er faktisk også en god idé at lave det her til madpakken, hvis man nu skal i skole. Og det der er med, det er jo det eneste, som der sådan er usundt ved det her. Det er jo hvedemel. Og jeg vil komme til at veje det op, og så skrive ned i beskrivelsen, hvor meget bruger jeg det i den her opskrift her. Så kan man også tælle kalorier. Det er økologisk. Men det som hvedemel, det er så sådan det eneste, det er sådan usundt, fordi havregryn, det må man gerne spise, og bananer, de er også nice, og æg, de er også nice. Så, men jeg har valgt at smide en smule mere havregryn i forhold til den oprindelige opskrift. Så nu må vi se, om det lykkes. Og jeg tror også måske, jeg har noget, nu bliver det, men man kunne godt tilføje lidt proteiner faktisk i. Så må det ikke, om jeg lige skulle tage sådan en her med, fordi jeg har faktisk sådan en, det kan man faktisk lige tanke om. Jeg har sådan en banan-chokolade-proteinpulver her. Så hvis man lige tilføjer 20-30 gram scoop i, så tror jeg faktisk, man har en mega god pandekage. Men det vil jeg gå i gang med, og jeg vil skrive kalorierne ned i beskrivelsen, fordi så kan man se, hvor meget der er i, og så kan man tælle det op derfra. Så kan man også google, hvordan makroen er. Makro, det er ikke noget, jeg går så meget op i, men det er hvis man nu gerne vil have fokus på fedt og kulhydrater og alt sådan noget shit der. Så det er også noget, man sådan kan spise lige inden en træning. Det er bare i gang. Det er en god ret. Det første, vi gør her engang, en skål. Den er måske lige stor, den her, men det går nok. Så skal vi have skrællet bananerne. Jeg har pillet dem engang. Ja, det er kun mig, der piller. Mor, der er nogen, der piller bananer nedefra, vidste du godt det? Der er nogen, der tager den her ind og så piller ned. Det er det svære. Altså, er vi enige om det? Det er den rigtige vej, det er den forkerte vej. Jamen, jeg ved ikke om... Så kratter de hul hernede, så... Bananpalmer, de har en manual for, hvordan man skal... Så har vi 3 bananer. Og de er faktisk ikke så store igen, dem her. Så hedder det... Burde nok lige... måle den her, så meget banan der er. Der er... 215 gram banan. Så skal det egentlig bare moses til ukendelighed. That's what good pussy sounds like. Det ser ganske godt ud. Det skal man egentlig bare blande sammen, som man kan. Så har vi en 1,5 dl havregryn. 1,5 dl her, så skal vi ned i. 82 gram. 1 dl mel. Det er 66 gram. Så skal vi tilføje 3 æg, og der er sådan en æggemål her på. Jeg vil bare bruge normale. Det er 167 gram æg. Og så skal vi bare lade salt i. En lille bitte smøle olie. Har vi blandet det helt? Og det skal så bare køres rundt, indtil det bliver sådan en fast, ikke en fast dej, men det bliver ligesom blandet rundt. Og det er ikke sådan en mega store bananer, vi havde med at gøre. Så jeg tror kun, jeg tager 20 gram. 20 gram af det her proteinpulver. Det er også den, jeg bruger i min havregrød. Hvis I gerne vil se en opskrift på en mega syg havregrød, så må I også gerne smide et like på videoen, skriv den i kommentarfeltet. Så jeg ved, at I vil se sådan noget. Så kommer man at finde stegepande. Så skal man bruge noget steg i, og det, der foretrækker jeg smør. Jeg synes, olie det er kedeligt. Jeg synes, smør er bedre. Så vi tager smør. Det der med det er, at man kan lave den her opskrift meget kalorielet. Man kan også lave den meget kalorietung. Kommer lidt an på, hvad man gør. Nu er bananer og havregryn en god kulhydratskilde. Så det er ikke sådan mega proteinrigt, men det er en nice snak, hvis man bare skal æde en masse. Kan man også smide noget proteinpulver i, og så se, om det lykkes der. Når jeg ikke prøver det med proteinpulver, det burde virke. Så det er en smøren lidt her. Cirka 2 skefulde per. Jordbærmarmeladen her, den er fra Easy Sag, det er med jordbær, fordi jordbær, det er det bedste, det er det bedste frugt, man kan få. Og det er så smart, at det er uden tilsat sukker, fordi i normal marmelade, så er det faktisk 50% sukker. Hvorimod det her, er der ikke en eneste gram sukker i, udover selvfølgelig det fra jordbærne af, men det er jo frugtsukker, så det er fint nok. Så det vil sige, at der er kun 35 kalorier per 100 gram. Du kan bare æde sådan en krukke her, hvis du har lyst til det. Det får måske lidt sjovt, men sådan det. Og så den her Easy's vaniljeis her, fordi den indeholder 93 kalorier per 100 gram. Der er 400 gram i sådan her, det vil sige, der er under 400 kalorier i en helt vild is. Jeg tror, en normal kardador er der omkring 1000 eller sådan noget der. Så det er altså
Det er rimelig meget det der. Eller det er ikke rimelig meget, men det er rimelig meget, man får for meget lidt kalorier. Og det er fordi, at der er ikke nogen mærkelige fedtkilder. Der er en smule kokosolie i, men det er hovedsageligt bare sådan noget fyldemiddel og vand, og så er det noget skummemælkspulver og sådan lidt af hvert. Så men det holder 100, den her. Nu pandekærne begynder at snakke lidt. Hvis man ikke ved, hvordan man laver pandekær, så skal det selvfølgelig bare have sådan, at de begynder at hænge sammen. Ui. Alle, kan man sige, kalorietabeller og sådan noget inden for det hele her, det kommer til at stå i beskrivelsen. Her kommer også til at stå, hvad der er, hvor mange kalorier der er i hver enkelt ting, og så kan man vælge, om man skal lidt ned på det eller sådan noget. Hvedemel, den burde man nok skære ned på, fordi den kan man ikke rigtig bruge til noget, men det kan man godt med. Havgrynene og bananerne selvfølgelig, de er gode, de er nice. Jeg vil have taget større bananer i, men jeg havde ikke større bananer i går. Faktisk kan man også smide ned det her ovenpå, hvis man har rigtig fedt røv. Det er bare sådan noget karamel-creme-agtigt. Det tror jeg også, jeg har prøvet i dag. Det behøver man jo ikke, men de er nice, de der bodylab, nogle zero-topping der. Så smarte ved den her opskrift, det er jo, at den er jo faktisk, jeg ved ikke, om man kan kalde den sund, men alt det der med, at hvis jeres forældre siger, at I må ikke få så meget sukker og sådan noget shit der, det er jo meget smart, for der er ikke noget sukker overhovedet i hele den opskrift der, udover det, der kommer fra jordbærne og det, der kommer fra bananerne af, på helt naturlig vis. Så hvis det nu er, I gerne vil have en mega banger dessert til aftensmad, eller efter aftensmad i aften, så får det handlet ind til bananpanik her, fordi de holder altså 100 især. Den er kommet her, for det her is, det smager legit bare normal vaniljeis, men det er teknisk set ikke. Det er i hvert fald ikke flødeis, for der er ikke noget flød i, så det er meget smart. Jeg håber, I nyder de her madlavningsvideoer her, fordi at, jeg synes også, de er nice at lave, fordi jeg har mega mange, kan man sige, bange opskrifter på alle mulige sjovt, som jeg sådan har brugt under, fordi jeg har jo sådan prøvet på at spise sundt i seneste års tid, og det er også lykkedes rigtig godt. Jeg er faktisk over at begynde at bulke, som jeg også nævnte. Jeg tror, jeg er nede på sådan noget 66 kilo, og jeg er kun 1,74 eller sådan noget, så det er ikke sådan, det er ikke tungt. Men det er ikke fordi jeg er fed, det er bare muskel det meste. Men hvis man lige kunne tage sådan 5 kilo mere på måske, det er faktisk sådan noget. Så, der er alt 480 gram, så det er jo faktisk meget nemt at dele op. Det er jo så, jeg skal have masser af mad. Min mor, hun har spist. Vi laver den helt dyre her. 480 divideret med 3. Det er 160. Nej, 160, det er det, der skal være. Så min portion, der omkring. Så, det er min pandekær der. Der har vi isen. 99. 100. Bum. Og træne noget mere. Cirka 50 gram. Det er nok det, vi går efter. Det ser således ud her. En god omgang is. Der er kun 100 kalorier is der, så det er jo ikke særlig meget i forhold til meget, der fylder. Og så måske 15-20 kalorier marmelade. Men der er noget ovenpå. Bare lige en omgang vaniljeis, lige noget syltetøj. Hvad siger du, du putter i ud af havregryn? Havregryn, mel, banan, æg, så en lille smule salt og olie. Og nu skal jeg også have lidt sjovt, for det er jo fredag. Så tager lige den her karamel-topping her. Så guys, husk nu, I går ned i beskrivelsen, der kan I se, hvor mange antal kalorier der er i hver enkelte ting, og hvor mange kalorier der er i min portion her. Det har jeg siddet og regnet ud efter videoen, det kan jeg ikke lige sidde og regne ud lige nu. Men hvis I nåede den her video, det her karamel nu, det er godt. Hvis I nåede videoen, og I godt vil have flere opskrifter, lidt ligesom den her, så tænker jeg bare, det er fredag. Vi skal lige have en dessertopskrift, som man også sådan kan bruge til morgenmad eller whatever, selvom man ikke skulle tro det. Det er jo ikke lige den mest, kan man sige, varierede kostmorgenmad, men den kan bruges, hvis man godt vil have det lidt sjovt. Det smager godt, ja. Ja? Mm. Så hvad er det folk, de skal gøre, mor, på videoen? De skal huske at like. Kommenter. Og så skriv det lige ned under mig og mor, vi skal lave elevpostej næste gang. Er du klar på at lære folk, hvordan man laver elevpostej? Mm, men nu vil jeg lige lave en portion her. Det så det kan være, vi lige skal spise det først. Det er klar på. Kan vi invitere til fællesspisning på elevpostej? I kommer bare, guys. Der er så mange, der siger, at de vil ikke lave elevpostej. Det er alt for besværligt. Det siger, det er nemmere at lave en frikadelle. Det er bare mos det hele sammen, er det ikke? Det er i hvert fald nemmere.